Flot tid. Godt fyldt op, Mia. Stærk tid. Lad os sige det. Kom så, op med armene, helt op over hovedet. Hør endnu en gang, Asbjørn. Ja. Ja, Asbjørn. Der er skridt. Den er da hvid. Ej, det er godt til. Stærk dig, Mage. Hvad laver du med ryggen til? Ja! Det er ude igen. Kom ud. Ja! Tælle! Gør den bred, Emma. Ja.
Kom så videre! Ja. Hurtigt fat i den! Kom nu! Kom nu hurtigt, Pia! Halv minut! Så klar igen! Lad dem nu køre! Med en arm! Hey! Ja! Videre, videre, Stine! Astrid! Astrid er derovre! Hvad sker der herovre, dommer?